Hej folkens. I dag der var mig og min ven Martin. Vi vil æde nogle chili. Der er en habanero. Habanero. Jeg skal have en habanero. Ja. Jeg er virkelig god til at pakke ting op, ja. Flækker du lortet op? Wow, Martin. Ja, så flækker du lige lortet. Så er der sådan en. Ja, og vi starter med de milde, ikke? Ikke? Nej, jeg starter med den stærke. Nej, Martin. Nej, jeg starter med habanero. Ja, du tager en enkelt bid, Martin. Tag en enkelt. Habanero! Æd den nu. Du skal fandme æde den her. Så. Nej. Nej, du skal æde den grønne. Det er den mildeste. Nej, så skal du æde den her, mand. Æd den. Fucking Æd den, fucking æd den! Blev der sagt? Den er på sjette. Jeg tager den Nej. her. Den er på fucking sjette styrke. Martin, vi tager en bid på samme tid. 3, 2, 1. Ja! En cola. Nej! Er det din cola? Åbn!